så bliver lodderne lige blandet. Se her. Masser af lodder. Søren Skovsgaard. Anja. Jakob. Kasper. Henrik. Kasper. Frederik Overgaard. Erik Pedersen. Maximil. Ja, her alle sammen. Så. Blande. Hej, og velkommen til Fotomalia. Så endelig har vi fået det hele sat op. Mange, mange timers arbejde er nu færdigt, og nu er vi klar til at finde en vinder. Vi har alle lodderne her. Der er langt flere end 1000 lodder, der er blevet sendt ind. Ikke nogen, der skal gå til. Og jeg er her alle sammen. Bjarke, Bum Bum Bus, Henrik Juel Sørensen, Brian Fannerskjold. Nej, der var en nitte. Thomas Henning. Jan Madsen. Thijs. Maximil. Lars Holmgaard. Frederik. Thomas Henning. Kim Sørensen. Ja. Jakob Almtor. I er her alle sammen. Der er rigtig, rigtig mange lodder. Og dem skal vi have op i vores udtrækningsmaskine. Så Kasper, vil du have jer? Det kan du tro. Det er godt. Så fylder vi op. Vi lader den. Der er lige en Gorm Brønderup, han klister sig godt fast der. Sådan. Vi ser fuldstændig tom. Ingenting tilbage. Så nu er det klar. Det var nip. Ej, hvad var det, der var smidt? Jo, Christian Rosendum. Uha, han er med nu. Det, der kommer til at ske, det er, at lige om lidt går vi ind og sætter gang i maskinen. Og så sker der nogle ting. Og så er der et af de her lodder. Et af jer her. I lander tættest på Bullseye, som ligger lige herovre. Og den, som er den tætteste på det, er den, der vinder. Simpelt, godt, men effektivt. Så skal vi ikke bare gå i gang? Der er ikke mere at sige. Lad os sætte i gang. Held og lykke. Ja, held og lykke. Held og lykke. Cool. Så er tiden kommet. Nu skal vi have sat det hele i gang. Vi skal have gang i maskinen, så vi kan finde årets vinder. Og det hele starter lige her. Følg med.
Det er løgn! Nej! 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 Det er fandme nej! Løgn! Nej! Der skal måles. Ja, det behøves der ikke, det er jo... Ja, men det er jo den nederste, der ligger ovenpå. Ja. Rosendunge, han er tæt på, men det er ikke ham. Det er fandme Lars Holmgaard. Det er Lars Holmgaard igen. Hvordan? Tillykke, Lars! Tillykke med det! Kæft, mand! Nej! Hvordan kan det ske? Det fatter jeg heller ikke. Hvem har vi ellers? Frederik Aargaard er tæt på. Maximil. Kim Hansen. Hvem er det her? Det var Nitte. Thomas Henning. Jesper Elgaard. Kasper Jakobsen. Rosendunk. Jesper Hvidebæk. Kim Sørensen. Jakob Manikus. Nej. Det er virkelig. Tillykke, Lars. Jeg blev så befippet, da den virkede. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Hold kæft, mand. Hej, gutter. Vi har lavet en lille fejl. Kasper, han har glemt at tænde for min mikrofon på mit kamera. Det vi optog efter udtrækningen, for ligesom at sige tillykke til Lars, som jo vandt, der er ikke noget lyd på, så man kan ikke rigtig høre, hvad vi siger. Så det vi gør nu, det er, at vi sidder lige og kigger det her, og så prøver vi lige at eftersynkronisere, altså sige, hvad det var, vi sagde, som vi mener, vi kan huske, vi sagde. Ja. Så nu hopper vi lige herover og kigger her, imens at filmen kører, og så snakker vi det lige ind der, sådan at vi får lyd på. Så det er derfor, det måske ikke er helt... Ja. God fornøjelse. Okay, vi starter. Lars han fik som den eneste to... Eller hvad hedder det? Lars vandt, og han havde to. Der var kun to, der har fundet alle lodder, den ene var Lars. Man kan se, han ligger hernede. Så hvad er oddsene for det? Det er ikke så meget. Godt gået, Lars. Men det kan godt betale sig. Nu, ja, det kan godt betale sig at finde alle lodderne. Det må man sige. Så godt arbejde. Men nu vil Kasper lige fortælle lidt om, hvordan det hele fungerer. Ja, så, det... Kasper. Tak. Jeg vil lige vise jer, hvordan det hele foregik. Så følg med herind. Det er skide godt. Ja, jeg kommer nu. Husk tog, Kasper. Ja, det er godt. Det er en flot jakke. Det er rigtig fint. Det var sådan her, det hele startede med det her lille tog. Mads han satte det på der, og så kørte det hen ad skinnerne, og hen i svingen, og ind under tunnelen, og ud af tunnelen, og rundt i sving, og rundt i sving mere, op ad en bakke, op ad en bakke mere, hen forbi klippemaskinen, så skal vi om på den anden side. Ja, kom nu. Så kommer vi ud forbi klippemaskinen, kører hen i sving, forbi batteriet, kører hen i sving mere, et sving mere, hen forbi et træ mere, du kan kalde det en skov. Åh, nej, det gider vi ikke mere. Kom her ind igen. Og her stod alle togene, de faldt ned i denne her kasse, som var sat fast på den her vækstang. Den her vækstang, der stod en papirsrulle ovenpå. Den papirsrulle, den faldt ned i den her papkasse. Den her vækstang, den trykkede til den her stang, som sad under flasken. Flasken med vand, 2 liter vand, tippede ned i trakten. Det løb igennem det her rør. Vandet løb ned i kassen. Kassen stod ovenpå en pind, hvor der var sat en snor i, som gik op til fjernbetjeningen til den her gule kran. Kranen den begyndte at køre. Den væltede stigen, som stod her, væltede den første palle, en palle mere, hele vejen ind til den her luftmadras.
hvor Jesper Elgaard lå på. Jesper Elgaard, han fløj så højt op i luften, landede i spanden. Spanden. I spanden sad der en snor, hvor der sad en vægt på. I vægten var der en snor hele vejen over til en palleløfter, hvor håndtaget blev trukket op. Palleløfteren sænkede sig, hvorved at de her brændere, de satte ild til en bordbombe, hvor der lå en pind ovenpå. Sådan der. Ud for enden af pinden, der sad der en vægt fast. Den trillede ned. I vægten sad der en snor, som trak i en quick release fra en compound bue. I quick releasen, der sad den her hjemmelavede armbrust med fjeder, og der lå en tennisbold. Den blev skudt afsted hele vejen 20 meter op i hallen og trillede afsted og blev fanget af den her trakt, som vi har lavet med paller og træpinden. Kommer den op, rammer DVD'en, og det var her. Det var lige ved at gå galt, hvor DVD'erne lige væltede bagud. Men den fik den heldigvis, og de røg fremad. De væltede alle sammen som et kæmpe dominospil, hele vejen om til denne her klods, som ramte en større pind. Oven på denne her pind, der lå der en vægtskive. I den her vægtskive var der en snor op til en quick release, som vi selvfølgelig selv har printet. I den quick release, der hang der et stort, fedt 14-tommer tv fra min gamle studenterhybel. Det her tv, det svingede fuldstændig vildt ind igennem kasserne, og det hele fløj ud over alt. Omme på den anden side af kasserne, der lå denne her kost, som var tapet fast på pallen. Den lå oven på kasserne. Den skubbede den første palle, næste palle, næste palle, om til den sidste palle, hvor den sidste palle, der sad der en snor i, op til det her bræt, hvor den her vægt, den lå på. Den her vægt havde en snor på sig, som gik om til den her udløser til vores kæmpestore udskydermaskine, vores udvælgelsesmaskine. Transportbåndet starter. Det var heroppe, alle lodderne de lå. Transportbåndet starter, og alle lodderne kører fremad, og forresten det I så der i starten, det var alle knaldperlerne, det var knaldperler vi havde lagt op på. De blev blæst ud med den her enorme udsugning fra en 600 kvadratmeter industrihal. Og de bliver blæst op, langt langt op i luften, og dalede ned, og landede fuldstændig vildt omkring. Og som I jo så, så var der to der landede på pletten, men den der var tættest på, det var Lars Holmgaard. Sådan. Det er for sejt. Så har vi lukket den. Sådan skal det gøres. Så igen, stort tillykke til Lars. Stort tillykke til Lars. Og tak til jer alle sammen, fordi I har ville lege med hele december. Det har fandme været sjovt. Ja, det har virkelig hyggeligt. Vi glæder os til næste år. Og hele 2013. Der giver vi fuld gas og laver masser af sjove ting og ballade. Så husk at følge med. Vi ses. Hej. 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 Det var sgu da ganske udmærket. Jeg tror faktisk, det er mega underholdende. Ja, det tror jeg også, det gør.